Hej. Jeg hedder Claus Christensen. Jeg er kreativ, og det betyder i min verden, at jeg er art director og strategimand og vildt tænkende kreativ person. Jeg havde en mor, eller har en mor, hun lever stadigvæk, som er uddannet dekoratør. Hun har været DJ, fotograf, indehaver af forskellige tøjbutikker. Og min stedfar, han var simpelthen også DJ og også fotograf. Man kan sige, at i dag jeg er jo lavet af kreativitet, så jeg er egentlig aldrig ikke kreativ. Ser noget et sted, så kan jeg bruge det et andet sted. Jeg plejer egentlig at sige, at kreativitet det er sådan lidt ligesom at spille Kalahar. Du har noget i en boks, og så drypper du videre i alle de andre bokser. Det vil sige, jo flere bokser du har åbent på samme tid, jamen jo mere drypper tingene over på hinanden. Og det holder kreativiteten i gang, og inspirationen i gang også. Jeg synes også, det sjove ved kreativitet, det er, at det er faktisk ret meget, man tager fra det, man lige har lavet, og putter over i noget, man sidder med. Det sker faktisk hele tiden, og jo mere man gør det, jo bedre bliver det, man laver. Kreativ, det betyder, at det at have et 8-4 job, det er en utrolig dårlig idé, fordi det kan godt være det der, man får pengene for det, men man er altid på arbejde. Jeg har været selvstændig i nogle år efterhånden, og det er rigtig sjovt. Jeg kan rigtig godt lide det. Jeg savner at have kollegaer, jeg savner at tage hjemmefra om morgenen og komme hjem om aftenen og kunne snakke om noget andet end... ikke fordi jeg elsker at snakke om mit arbejde, men måske snakke om, hvad man har lavet sammen med dem, man har været sammen med. Det synes jeg faktisk måske er lidt sjovere. Det der med at have en fælles retning eller et fælles mål sammen med nogle andre mennesker og opnå noget sammen, det vægter utrolig højt på vægtskålen. Altså, det er ikke fordi jeg ikke selv kan finde ud af det, det kan jeg godt. Det er bare ikke altid, det er ikke nær så givende som at have nogen at gøre det sammen med.